Så sagde den nemlig, godt nok, knægt. Har du fået en ny telefon? Nej, ikke nu. Åh, nu. Du kommer lige tilbage til mig, ikke? Jo. Jeg skal fandme også lige med dig. Ja. Så, que pasa, mi amigo? Og så var vi inde, og så bestilte vi mig det samme, som vi kunne nå at få. Det er blevet godt. Ja, fandme.
Ben jij vliegt dan? Hvordan kan man arrangere sådan noget her selv? Det er også det arrangerede, at vi skal skyde. Hvor er hun efter dem? Jo, efter Niklas. Kun Niklas. Kun. Vi starter om 3, 2, 1, go!